Jeg har egentlig tænkt over, at jeg aldrig stopper med at blive forældre. Også selvom ens børn er blevet 18, flyttet hjemmefra og har deres eget liv. At vi stadig ikke sidder og har følelser og bekymringer. Hvordan de klarer sig. Hvordan de kommer ned i deres liv. Hvilke lidelser de har. Eller får. Og de overlever en, eller om vi overlever dem. I dag har jeg haft, eller i går er det jo, har jeg haft en af de der oplevelser af at føle og mærke sammen med mit barn, på trods af, at hun er voksen. Det giver stof til eftertanke. Det giver mig glæde i hvert fald også over, at jeg stadig elsker mit barn, og jeg vil beskytte mit barn til hver en tid. Gå i døden for dem. Og glædes og græde og rase med deres følelser. Det var bare det, jeg ville sige. Tænk over det. Vores børn betyder meget for os, hvis vi elsker dem. Og vil dem. Og ønsker dem. God morgen til jer.